Justikarerne 1211. Efter en lang række afsløringer af dæmoner i menneskeskikkelse, højt op i Asidurs magtfulde forretningsliv, besluttede rigsforstanderen og handelsrådet at oprette et særligt dæmonagentur, som skulle søge, jage og afsløre dæmoner. Det blev i første omgang en del af politiet, og de blev installeret på den gamle bødelskole Justis Mortis på Lovklippen i Asidur. Martus van Hochfeldt var en ihærdig forkæmper for en aktiv dæmonbekæmpelse og blev allerede som ung udpeget til en af de første politienheder for dæmonbekæmpelse i Asidur, antidæmonagenturet ADA. Han blev agenturets drivende kraft og udviklede afdelingen til en yderst effektiv og populær institution. Blandt hans største bedrifter var bekæmpelsen af Bajar og tilintetgørelsen af et urkultsted, der var ved at knuse byen til støv. Han stod i det hele taget for en uendelig række af dæmonafsløringer, og i efteråret 1211 havde han kortlagt en verdensomspændende og velorganiseret dæmonflugt fra åndeverdenen til naturens verden. Det blev afsløret, at flugten havde stået på i årtier, at åndeverdenen langsomt blev mindre, og mange ånder og dæmoner derfor søgte til naturens verden, hvor der var masser af plads. Man kaldte det dæmonflugten, og det skræmte Valhels borgere, da de forstod, at der måske levede dæmoner blandt dem i menneskelig skikkelse. De jo tog problemet så alvorligt, at de besluttede at realisere Martus van Hochfeldts højeste drøm, et internationalt dæmonagentur. Planen var at gøre Martus til leder, men i sidste øjeblik blev drømmen knust af den politiske virkelighed. Skuffet vendte Martus tilbage til Asidur, hvor han oprettede det private dæmonagentur Justikarordenen, der snart bredte sig til de fleste stater, og i dag er den største og mest indflydelsesrige organisation, der beskæftiger sig med dæmonbekæmpelse.